vil lave beviset for en lineær sammenhæng ved at tegne en graf i et koordinatsystem. Grafen er en ret linje, der ikke er parallel med y-aksen, og ligningen hedder y er lig med ax plus b. A er grafens hældning, og b er skæringen med y-aksen. Så hver gang man går en hen, så går man a op. Dernæst fortsætter vi med at tegne en trekant, som har de samme vinkler som den lille trekant. Vi kalder den store trekants vinkler for A, B og C. På y-aksen afmærker vi forskellen mellem skæringen og 0. De punkter, som y rammer, er det samme som siden b til c plus b. Derefter skal vi finde ud af forholdet mellem den store og den lille trekant. Forholdet mellem siderne b til c i den store trekant og a i den lille er det samme som forholdet mellem a til b i den store trekant og 1. Derfor stiller vi disse op mod hinanden, så b til c divideret i a er lige med a til b divideret i 1. Dernæst udskifter vi a til b med x, da de punkter, som x rammer i koordinatsystemet, ligger inden for a til b. Nu rykker vi a over på den anden side af lig-med-tegnet. Dette gør vi ved at gange a med x, så der kommer til at stå, at b til c er lig med ax. Til slut indsætter vi vores nye udregnede tal for b til c i formen for y, som vi fandt i starten. Y er lig med b til c plus b bliver derfor y er lig med ax plus b. Vi har nu bevist en lineær sammenhæng, hvor både a og b er positive. Hvis enten a eller b havde været negative, ville beviset have set anderledes ud. I vores eksempel på en lineær regression har vi med en taxatur at gøre. Taxaen har et startgebyr på 30 kroner og tager 10 kroner per kørt kilometer. Af x-aksen har vi kilometer, og af y-aksen har vi kronerne som funktion af kilometerne. Funktionen lyder, at y er lig med 10x plus 30. På x's plads skal antal kilometer indsættes. Vi markerer 30 kroner på y-aksen. Dernæst markerer vi antal kilometer hen af x-aksen. Hver gang man går 1 hen på x-aksen, går man 10 op af y-aksen. Det svarer til, at når man har kørt 1 km, koster det hver gang 10 kroner oven i startgebyret. Udviklingen vil forme sig som en lige linje, altså en lineær sammenhæng.